en mulighed for at få lidt strøm i sin kamlet er den her med tre stikker i her. Er lavet sådan, at den lige kan, med de to beslag her, så kan den lige klikkes på her. Sådan der. Og så er den klar til, at man kan få opladet sin mobiltelefon blandt andet, eller til noget lys ind i kamletten. Den er monteret med 25 meter kabel, godkendt kabel, med CE-stik i enden til montering på campingpladsen.